Velkommen til vores fine campingvogn, som vi har til salg. Her ser I vores rigtig hyggelige rundstedergruppe, hvor der er god plads til mange mennesker. Et plus er de firkantede hjørner, hvor det gør det behageligt at sidde. Den kan reddes op til en god stor dobbeltseng. Her ser I vores dejlige lyse køkken, hvor der er en vask og 3 gasblus og 3 store skuffer. En af tingene, vi har været rigtig glade for, er det store køleskab med meget plads og en fin fryser. Vognen har en stor dobbeltseng med en god madras, som altid har været beskyttet med en topmadras. Så kommer vi til toilettet, som er lyst og fint, med tilhørende vask og stort spejl. Den har generelt meget skabs- og opbevaringsplads. Der følger gulvtæpper til vognen, og ellers er der et rigtig fint gulv med gulvvarme. Generelt er vognen i meget fin stand og har serviceklap på den rigtige side. Der medfølger mover, markise og rejsefortsæt. Toiletlågen er placeret praktisk bag på vognen.